Good. Din partner har lige omtalt det. Jeg er ikke med det lige. Nu kan jeg kigge. Åh, min vandrøg. Kæmpe drop. Nå, det er køret, men. Nej. Du er sådan på, lort nu. Nu mai vi moda? Poi. I'm looking at a black cage holding Jay. Det er et dårligt brug i dit hånd. Det er et dårligt brug i dit hånd.
Je hebt twee kogel aan de plan. Die heb ik allemaal gelijk afgemaakt.